Under 2. verdenskrig kæmper nogle af de britiske panserdivisioner mod nazisterne i Nordafrika. I Saharaørkenen, skånselsløse hede, begynder en kamp ikke bare mod nazisterne, men også for at finde det vand, der skal sikre overlevelsen i det barske ørkenklima. Vi sender krigsdramaet Sahara om lidt. Kendt skuespiller. Use your mentality. Just like that. Tag nogle flere. Og vent og se, hvad der sker. I'm gonna be a mama too. And I love you. Junior søndagsfilmen kl. 21 på TV3. Det er ligesom, det kan sgu ikke være rigtigt, fordi du så kan du bare kende det. Det kan jeg ikke blive råbent som på. Nej! Så jeg ved, at han bliver slagtet. Enjoy your view from your private balcony. We will. Vil du tage skylden? Hvorfor tager jeg ikke tag på ansigt? Det er taktisk for nu af. Men alligevel kan jeg godt love, hjertet er lagt ind, at I denne gang bliver godt og grundigt overrasket. Robinson-ekspeditionen mandag kl. 20 på TV3. Lidt at vaske, mindre vand. Mere at vaske, mere vand. Sådan er det også med AEG's nye opvaskemaskiner. De beregner selv, hvor meget vand der skal bruges. Eller hvor lidt. AEG, kendt for kvalitet. Er vi enige? Ja, ja. Det er det, vi er. Er du sulten og uoplagt sidst på dagen? Så snup et mellemmåltid fra den nye Minimeal-serie, som du finder på køl der, hvor du handler. Minimeal klarer sulten mellemmåltiderne. Zendium indeholder enzymer, som er en del af mundens eget forsvar. Så når du bruger Zendium, beskytter du ikke kun dine tænder, men hele din mund. Zendium styrker mundens eget forsvar. Luscious, creamy, sumptuous. Wanna whip up your lips? Moisture Whip fra Maybelline gør læberne fugtige og glansfulde. I farver fra sarte til forførende. Moisture Whip med op til 66% fugtgivende og plejende ingredienser. Med vitaminer og aloe vera, der gør læberne bløde og fugtige. I alle de farver, du drømmer om. Whip up your lips. Moisture Whip fra Maybelline. Maybe she's born with it. Bakterier i køkkenet. Så stol trygt på Ajax Active Hygiene. Den fjerner 99,9% af bakterierne. Og så dufter den godt.
Ajax Active Hygiene til køkken. Effektiv hygiejne og friskhed til dit hjem. Nu fås Ajax Active Hygiene også som universal rengøring. Den sikrer effektiv hygiejne. I koncentreret form fjerner Ajax Active Hygiene 99,9% af bakterierne. Yes, så har vi en hel maltost for os selv. Ikke noget jamen. Man løfter bare osteklokken, og så er det serveret. Uden skorper eller noget? Jo, men... Goodbye, sølvpapir. Bare på med klokken igen. Det er da for nemt. Ja, nemt. Men hvordan får vi den ind i hullet? Hvad? Det er jo det, jeg altså har sagt. Ja, ja. Musehuller skal være firkantet. Jeg har altid troet, at jeg kunne stoppe med at ryge når som helst. Det har jeg også gjort. 4 gange. Men nu er jeg bedre hjulpet med det nye nikotinplaster. Det dæmper trangen og nedtrapper mit behov. Det er ikke let, men nu er jeg forberedt og godt på vej. Nikotin er en 3-trins-proces. Du begynder med et plaster med en høj styrke og trapper gradvist ned til trangen er væk. Din viljestyrke og nikotin giver dig roen og kontrollen og styrken til at stoppe. Klosan Flos. Den flydende WC-frisker, der udsender en dejlig frisk duft. Klosan Flos giver ikke bare en konstant frisk duft, men rengør også kummen hygiejnisk. Skyld efter skyld. Klosan Flos. Ren og frisk. Hver gang. James Belushi har hovedrollen som Joe Gunn i filmen Sahara. Et eksplosivt krigsdrama, der udspiller sig under 2. verdenskrig.